skal vi ikke bare hoppe samtidig, dude? Okay, okay, og klar. Højre. Højre, okay. Okay, højre. 3. 3. 2. 1. Nå, det er sgu da Tisse, mand. Fedt navn, der er. Også grønlig var bedre. Sådan er det bare. Jamen, det er bare jo. Det er bare jo det for jer, når I man ikke er grøn, hva'? Grøn energi er den rette vej frem. Hvis I farver grøn over, så er I faktisk imod økologi og økonomi og andre sunde sager. Grøn er for de bedre vidende mennesker, der forstår fremtiden af den danske natur. Grøn er the way to go, som man siger på et god dansk. Nej, du kan selv være grøn i hovedet. Nej, der er ikke noget pink her. Det er fandme gay. Grønt derimod, det er fandme maskulin, der frækt og lækkert og maskulin. Og muskuløst. Du kan ikke bruge det samme ord som klank og maskulin. Jo, jeg kan så. Jeg kan gøre lige, hvad der passer mig. Nej, what? Jeg døde, nej! Jeg skal ikke sige noget. Det er den eneste grund til, at folk gik efter grønt, det var fordi jeg snakkede. Nej, space! Det gjorde du. Jeg er en skide svensker, der råbte af mig. Hvorfor er der så mange danske server? Det er det, der er sindssygt, ikke også? Jeg giver ingen mening. Danskere, der er bare nogle spil, de bliver bare overtaget af dansk. Jeg elsker ligesom højhus, det her. Det er legit højhus. Sådan et højhus var legit bare en lortemap. Og så lige pludselig alle danske mener bare, det er det, vi skal spille. Nu er det bare sådan, det her lortespil, det er sådan, alle danske bare sådan, ja, det skal vi da have. Det skal vi da spille, det her. Vi skal nok klare det her, Pingu. Du skal nok se din familie igen, du skal så. Jeg skal nok sørge for, at du ser din familie igen, Pingu. Alt skal nok gå. Ja, kom, vi smadrer Pingu. Nej, hvor er I sådan det her? Hallo, jeg hygger mig. Jamen, det er godt. Jeg hygger mig ikke så super meget. Har det lidt stressende lige nu. Nej! Jeg var bedre, jo. Jeg dræbte så mange. Jeg tror, jeg dræbte sådan et. Hvem var bedre? Det var Gaylord 69. Nej. Jeg synes dog, de shit-talker hinanden mere i CS på højhus. Jamen, det gør de også. Det er først, når vi joiner, at de begynder at shit-talk hinanden, synes jeg. Det kan godt være, at det er os, der er problemet inde. Kan du huske, hver eneste gang vi joiner, så det kunne folk at leave? Ja, vi endte til sidst med at blive så hadet, så det var faktisk så på downtime. Nej, vi blev ikke battet, vi var bare fuldstændig hadet. Vi blev permamutet, sådan det var. Vi blev permamutet. Jeg blev pølsesuper mange gange i hvert fald. Jeg kan fortælle dig, han er tidligere. Ej, er det pølsesuper, som derfor siger, jeg gør det her for snapper, og han kan slet ikke finde ud af det? Tak, tak. I finder Pingu. Nej. De er efter Pingu. Jeg har hørt den fulde sømme om, at de er efter Pingu. Jeg har nu ikke Pingu, bare rundt. Jeg har nu ikke for en. For helvede, jeg får stress. Nej, Pingu, nej! Nej, altså! Hahaha! Hvor er du klar det? Kæft, det er nemt der, mand! Kæft, det er nemt! Hvad siger du bare, putter? One space! Så, putter! Nu synes jeg, at vi skal aftage, hvem der skal vinde. Og det er selvfølgelig mig. Næste runde. Så synes jeg bare, at I lader mig vinde, ikke? Åh, for helvede, skal sgu da ikke stå, putter! Lad nu være! Ja, drej putter! Drej putter! Nu dør du! Nu! Hvad? Hvad fanden hvad? Er der Pingu? Jeg tror vi var venner. Jeg vil sige du. Jeg skal være venner. Skal vi være sammen? Okay. Nu kan vi få en netto slaver. Vi hygger her. Det var det. Ej, jeg vil ned. Jeg kan ikke se noget. Anime Gud, hvor er du henne? Jeg kan ikke se noget! Jeg sidder fast! De dræber hinanden. Ej, nej, der er en gun! Snap! Hjælp! Vent med Gud! Okay. Åh, skal du ikke slå mig! Det er mig! Du skal ikke tæske mig lige, Gud! Jeg dræber alle! Åh, nej, det tænder sukker lyset, men så kan du pisse mange, mand! Ja, vi hygger her! Åh, shit! Åh, for helvede, du skal ikke slå mig! For helvede, vi kunne være dræber, mand! Anne-Megud, hvor er du henne? Du skal ikke på Gud i mørket, du kan ikke se det jo! Anne-Megud, hvor er du henne, mand? Åh, for helvede! Anne, du dræber mig på følelsesyge hovedet! Hjælp!